Yes, baby. Here we go. Let's have a look. Importa. Importa. Yes. Hallo. Og velkommen til Wine Factory. Mit navn er Tobias Ligti, og ved siden af mig sidder Ras. Ej, det passer ikke. Det er ikke. Så skal jeg have noget. Ved siden af mig sidder Morten, Bjørn og Jørgensen. Det er rigtigt. Det er alle de her medværker, det er ikke. Ja, det er også galt det hele. Der burde kun være os to. Er det ikke rigtigt? Jo, jeg tror altid, at det er savligt. Ja, det er rigtigt. Meget bedre. Meget mere menneskeligt og hyggeligt og sådan noget, ikke? Nu er vi jo gode mennesker, så vi laver de andre vil lege med en gang imellem. Ja, det gør man. Morten, vi lavede på et tidspunkt en afsnit, som er blevet meget populært, og som jeg var rigtig glad for, at vi lavede. Fordi at vi endelig... Folk sagde, at jeg skulle slappe lidt af. Ja, det var du meget engageret og meget passioneret. Sådan er du jo, Morten. Det kan vi godt lide. Det. Hvor vi snakkede om producenten Paralaga, som laver noget rigtig interessant spansk vin i det nordøstlige Spanien, helt op på Pyrenæerne. Helt korrekt. Og en Porta, som det hedder jo. En Porta er jo et af de her områder, som igen, nu har vi jo har fokus på de her små spanske områder, og igen har vi altså et lille område, som man altså ikke kender til, man ikke har hørt om rigtig meget, men som altså laver noget rigtig, rigtig interessant vin, typisk. Yes. Så efter det her sidste afsnit, vi lavede med Five Fincas, som den hed, som vi gav 92 point til en 150 kroners vin, fuldstændig uhørt, fuldstændig sindssygt høj score i forhold til prisen, så tænkte vi, jamen, hvad kan de så, når de får lov til at bruge rigtig mange penge? Ja, det her ligger til 450, cirka, omkring. 206, den kalder de Gran Claustro, det er sådan deres en ud af to top-tip, fordi den her er sådan deres, det er den, de altid laver hvert år, det er sådan nogle samme blend, de bruger hvert år og sådan noget. Det er deres flagskib. Men man skal så også lige huske på, at de laver den, der hedder XX, og det står for Extra Excellence eller Pierre. Det snakker jeg faktisk også om i det der afsnit der. Hvor de sådan nogle prøver hvert år på nogle forskellige druer. Det her, jeg synes, at der er en af de XX'er, det der så fylder, 100 kroner dyrt og sådan noget. Den har været bedre i et enkelt år, hvor det var ren Monestrel. Som jo er fantastisk. Mubitre, ja. Helt genialt. Og hvad hedder det? Men nu laver de så, altså med de to andre, jeg har så smagt, de sidste to, de har lavet, de har ikke kunne leve op til den her kvalitet her. Så, sådan det. Og vi skal jo, jeg har lyst til at sige, at Pellada er jo et interessant hus, og virkelig et hus, med mange det er et stort hus, de laver en bred serie, ja. De laver blandt andet også Cava. De laver blandt andet også Cava, ja. Og de laver jo blandt andet også en Gran Claustro Cava. Det gør det, ja. Jeg tror, det må være vineriet, der ligger et andet sted end det andet. Fordi Gran Claustro, det må være deres vineri, hvor de så har marker til at være der. Ja, men det er jo fint, ikke? Det tror jeg. Men vi ved i hvert fald, at deres standard kæve, Perlata, er noget af det bedste, som billige kæve, man kan købe. Som du kan købe i deres supermarked, faktisk, Føtex og så videre, til jeg tror, det er 59 kroner og sådan. Og det er bare rigtig god standard kæve. Jeg kunne faktisk godt tænke mig, at vi smagte Gran Claustro kæve på Wine. Det her, det er Cabernet Sauvignon 40%, Malot 20%, Grenache 20%, Sanseux. Og det er rigtigt, det er ikke Sanseau, som i Sydfranke. Det er en stor droge, der staves S-A-N-S. Lige til at rette dig. Det er en spansk droge. Jeg ved faktisk ikke, om det er om det er en eller anden et synonym, men det tror jeg faktisk ikke, at det står der. Det er nemlig også med i fejl, hvis det ikke er vinkers. Jeg tror, den er det lokalt. 20% af den, det er det. Så igen, det er faktisk lidt ligesom Five Fingers med det der med mange forskellige droge. Korrekt. Kan man nemlig nu? Ganache. Jeg tror, det er ganache, det er. Men det er jo ikke ganache, som vi bare sagde. Jo, ganache. Der er ikke sådan. Ja, jamen, så er det bare sådan en katalonisk måde, ikke? Ligesom. Det kan være. Det er jo et landshold, altså det vil jo godt. Og så Samsø. Ja, det vil godt lide. Okay. Tobias, hvad dufter det? Jeg synes, det er elegance, og jeg synes, det er vegetabilisk på den rigtig fede måde, ikke det? Jeg synes, det her dufter sindssygt godt. Mm-hmm. Ja. Helt sikkert, jeg er meget enig med, at der får en klar grøntsagsnote, som vi faktisk også snakker om sidst, og jeg snakker om nu. Du har en urtet karakter også, og det er virkelig den her klassiske sådan nordspanske, sydfranske stil, hvor du har en fornemmelse af, at det her det dufter af mad. Det dufter af en krydderi. Ja, det gør det faktisk. Det er også, det er nemlig på den samme måde, ikke kun vegetabilisk, det er også... Det er sgu også det er kødligt. Nemlig kødligt, det hedder det. Ja. Og så det der varme krydderi indover. Ja. Dyb, lækker, frugt, harmonisk af helvede til. Jeg synes, det her dufter sindssygt godt. Ja. Kaffen, chokoladen.
Helt sikkert. Tobakken. Og som du så siger, det der varmkrydder, altså der er noget sort peber der, men der er også noget cayennepeber, der er noget, der er noget nærmest noget paprika. Paprikanot, synes jeg faktisk, er ok igen. Og så også nærmest sådan en... måske en lille smule kanel. Det er faktisk meget sjovt. Og så er det faktisk meget sjovt at se en klar husstil. Både for Five Fingers der, ikke? Og så også det her Grand Cafe for eksempel. Finger. Nå, Fingers. Finger. Det er 25. Ikke Five Fingers. Nej, det er engelsk. Hvorfor skal man være engelsk ind i det hele spanske sprog? Det er det. Som jeg også godt kan. Hvis I ikke kan se det, så husk, så prøv at gå op og lige at google. Eller, nej, bare søg på vores side. Efter Perlada eller Fingers. Det er noget af det høje, vi er 92 stillet. Det er nok i de højt skoene point. Altså, kontrapris point. Det er helt fantastisk lækker. Der er lige spillet El Clasico. Jeg sidder lige her og ser det er simpelthen fantastisk. 3 point til Barca på konto den første El Clasico. For sikkert var charmen flot, altså. Prøv at se ham, Tobias. Jeg går ikke op i fodbold, men det er nok, det er lidt spansk igen. Ja, det er det. Ja. Og det er Katalonien. Det er det. Nej, det hele passer sammen. Ja. Lad os prøve at smage på det. Altså, det har jeg gjort. Jeg synes, det er super dejligt. Er det godt den igen? Bare, altså, ja, altså man kan godt mærke, at det er 2006, den kan ligge mange flere år. Den har god tannin, strukturen er god, lækker, mere elegancepræget end Fingers, hvis vi skal sammen igen. Ja. Og det er også det, jeg synes, der gør den bedre. Jeg synes også, at næsen er bedre end Fingers. Jeg synes, den har nogle andre ting, mere elegancepræget, men også mere kompleks, hvor den anden var meget stor. I forhold til den Fingers. Ja, fordi Fingers, der satte vi også sådan noter på som motorolie, og så det var virkelig fed og cremet og sådan. Denne her, den er meget mere elegant, meget mere fokuseret. Du har en meget sådan højere syre og en meget mere sådan elegant note generelt. Jeg synes det her, det er mere subtilt, det er mere sofistikeret. Ja. Men den er slet ikke klar nu. Den har været på grafen halvt tændt alt for lidt, fordi vi har smagt den her meget tændt. Den her tog faktisk om 2004, det her med en smagning. Og det er bare blevet med at udvikle sig. Ja. Jeg tror, det åbner sig det her, efter om 2 timer sidder vi og skrider i bukserne. Tror det her. Okay. Ej, det er for sjovt. Så skriver vi det under, vil jeg sige. Ja, det gør vi, hvis der er nogen lige kommenterer. Men jeg synes, altså lige nu, hvis vi skal runde af og så sige point, så er jeg en højere end Tiger. Eller hvad, jeg Finger Fingers 93, som det er lige nu, det bliver bedre, fordi den her Finger Fingers er lavet til at skal laves. Jeg ved ikke, om vi sammenligner meget, men altså, det synes jeg også fint nok. Finger Fingers er lavet til at drikkes nu. Det er den her altså ikke. Den skal altså lige have de der 10 år nu, 5-10 år nu. Okay. Jeg synes ikke, den virker umodet eller lukket. Nej, men det gør den heller ikke. Ja. Men den er bare, du ved, der er bare nogle ting, som godt kan justeres endnu mere. Ja, okay, ja. Altså, jo, der er nogle ting, som jeg synes er mere sådan, hvad skal jeg sige, høvlet af, mere afrundet. Nemlig. Men det synes jeg ikke, der er i Thinker, nemlig. Nej. Den er bare, som den skal være nu, og det, den kan godt ligge i 5 år, men det er ikke fordi, det bliver bedre, det bliver måske anderledes. Det her, det bliver interesseret bedre, tror jeg. Okay. Morten, vi bliver nødt til at afslutte, fordi jeg tror ikke, der er mere strøm på kameraet. Nå, tror jeg ikke, der er. Så lad os afslutte med at sige, anbefaling og point. 450 kroner lige nu. Det er jo galt, ikke? Nej, jeg synes, det er godt. Jeg synes, det er skidt på stedet. Det smager også skidt. Du får kvaliteten, når du ligger i penge. Godt kørt. Og fantastisk point. 93. 92. 93 som den anden. 93 som den anden. Ja. Korrekt. Smager vi gennem 5 år. Ja, det gør vi. Der er masser af flasker. Skidt godt. 93 point. Korrekt. Til endnu en spansk. Altså, det er Spanien, de gør det. Kom i gang. Altså, bare falder. Skål. Super. Spændt. Springer døren lige ind i afsnittet. Du er så langt fra, Rasmus. Du er så langt fra.